Hej, velkommen til. Mit navn er Jonas. Jeg arbejder her i UC, og i dag vil jeg vise dig, hvordan du overfører dit data fra din gamle Samsung til din nye Samsung. Så følg med. Super. Så det første vi gør, det er, at vi går ind på den gamle telefon, skriver lige vores kode ind, og så finder vi den app, der hedder Smart Switch. For den skal vi bruge til at overføre alt det data, som vi har på den gamle telefon, over til den nye. Så det første gør, så skriver vi send data. Den måde, vi vil få forbindelse og overføre data over, det vil vi gøre ved hjælp af kabel. Så det vi gør, vi tager det kabel, der er medfølt med den nye telefon, putter det op i begge, så gør vi kabel. Hov, der hopper den lige ud ved neden. Send data, kabel. Yes. Super, så kan man se, at nu er de forbundet med hinanden. Så er den blevet forbundet med den nye. Og så står der, at nu kan vi vælge alle de data, der skal overføres. Så kan man vælge at få alt med, eller man kan vælge kun opkald, kontakter, beskeder eller tilpasset. Vi vælger simpelthen at tage alt med over, fordi vi vil have det hele, for den her skal med over på den her. Og der står, at det er 8 GB i alt, tager cirka 8 minutter. Så prøver vi. Og så er det vigtigt, at man ikke bryder så frakobler kablerne. Sådan der. Og nu kommer der en masse ting, som man bare lige skal acceptere. Hvis man har lyst, er der selvfølgelig noget, man kan læse igennem. Og så her, så vælger man, hvilke søgemaskine man vil have. Her vælger jeg Google, fordi det er den, vi bruger mest. Man kan selvfølgelig ændre det til noget andet, hvis man hellere vil have for eksempel Bing eller noget andet. Så kan vi beskytte din telefon, så kan man vælge, hvordan man vil have en adgangskode på. Der kan man vælge ansigtsgenkendelse, fingeraftryk, pindkode, adgangskode eller mønster. I det her tilfælde vælger jeg pindkode. Selvfølgelig, hvis man vælger ansigtsgenkendelse, skal man også have en pindkode. Fordi hvis, lad os sige en dag, den ikke lige kan genkende en, eller man ødelægger skærmen, så kameraet ikke lige virker, så skal man også kunne skrive en pindkode. Eller hvis andre selvfølgelig kan bruge sin telefon. Så spørger den, hent anbefalede apps. Det behøver vi ikke. Og her kan man så logge ind med en Samsung account, så man kan synkronisere sine apps og dele filer med venner og familie og masser af andre ting. Det kan man selvfølgelig tage efter, men det gør jeg ikke lige nu. Så er du faktisk klar. Og nu spørger den så, fordi det er en ny telefon, hvor man lige skal introducere sig selv for at få fremragende anbefalinger. Så den kører vi også lige hurtigt igennem. Jeg er en mand, og jeg er 55 år. Og så her kommer den med anbefalede apps, den synes man burde installere. Så det her ved ikke om installerer vi ikke lige nogen app. For det kan man altid gøre ind på Play-butikken. Så er den faktisk klar. Og så kan man se, så alle apps med over. De kommer stille og roligt. Lige nu så er de grå, men når de har fået farve, så er de faktisk indstillet. Og så kan vi se her kan vi følge med i, hvor langt overførslen er. Der er lige 7 minutter tilbage, og nu er det egentlig bare at vente. Så når de 7 minutter er færdige, så er det faktisk en helt ny telefon med det helt samme data, som man havde på den gamle. Med billeder, sms'er, kontakter og det hele. Tak fordi I fulgte med. Jeg håber, I lærte noget af det.